trykke, og det er det her. Hej, nu når jeg er her, så kan jeg lige så godt snakke om fracking. Og fracking, det er jo bare, når vi stikker et rør ned i jorden, og så i et depot, og så sprøjter vi bare simpelthen vand ind i depotet. Og så vil det her gas, som nu er lagret hernede, den vil stige op i jorden. Og hvad vil vi? Vores mineral, vores grundvand! Nu! Vores grundvand, det er bare! Nej! Der kan være skifergas i! Ej, nu stopper du! Bot. Se her, det er jo gas. Hvad er skifergas? Skifergas er en type naturgas, som er fanget langt nede i jorden bag en næsten uigennemtrængelig skifersten. Og stenmassen er stærkere end de allerede ret så uigennemtrængelige lag, som gemmer på andre mere konventionelle gasser. Derfor er det ikke muligt bare at bore ned og udvinde gassen. I stedet er det nødvendigt at få skiferklippen til at sprække, for at gassen kan undslippe. Fracking er en metode til at udvinde naturgas fra skiferlag i undergrunden. Ved fracking bores der lodret ned til skiferstenslaget, hvorefter der bores vandret hen. Herefter sprøjtes en blanding af vand, sand og kemikalier ned i borehullet under højt tryk. Det høje tryk får klippen til at sprække, og sandkornene er med til at åbne sprækkerne og forhindre dem i at lukke igen, når trykket forsvinder. Herved er det efterfølgende muligt at udvinde naturgassen. De forskellige kemikalier gør processen mere effektiv. Vandet bliver forurenet af kemikalierne og skal derfor renses og bortskaffes. De høje tryk, der bruges til hydraulisk frakturering, skaber både revner i skiferlagerne og i resten af grundfjeldene omkring gasboringerne. Fossil gas, naturgas og fraktureringskemikalierne kan trænge ind i vandsystemer gennem disse revner, og dermed forurene det lokale drikkevand med giftige stoffer. Videnskabelige studier fra USA har påvist alarmerende høje niveauer af gas i drikkevandet i en radius af 1 km fra fraktureringsboringerne. Det er således en alvorlig trussel mod lokalt drikkevand samt mod de lokale landbrug, som er fuldstændig afhængige af en ren vandforsyning. Hele fraktureringsprocessen kræver en enorm mængde transport til og fra boringen. Det skal bruges tusindvis af lastbiler for at transportere henholdsvis den oppumpede gas og de millioner liter giftig fraktureringsvæske væk. Lastbiltrafik, der kommer til at gøre på døgndrift og skabe store mængder luft og støjforurening i lokalområdet. Udover det skaber det udstyret til fraktureringsmassiv luftforurening og kan forhøje lokale ozonniveauer. Oven i det kan en del af det udvindte fossilgas ikke opsamles, men sendes i stedet direkte ud i atmosfæren i løbet af fraktureringen til skade for både lokalmiljø og klima.